Hej og velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er PassGrab. I dag vil jeg lave et kort, hvor det er, at vi skal folde lidt ud. Det bliver et meget, meget lille fint kort. Jeg skal lige have os med her på min... Det må det er. Sådan der. Det her karton her var noget, at jeg fik fra Hintze Hoppeverden. Åh, nu er godt nok kommet lidt snas på. Det er nok på mit bord af. Det var ikke så godt. Og det andet her. Det her, det er Prima Marketing papir kollektion. Eller hvad det hedder. Men jeg kan ikke huske, hvilken en det er af dem. Det er noget, jeg har fået i et af de der månedspakker fra My Creative Scrapbook. Scrapbook.com. Jeg er ikke så god til at udtale dem. Men skidpyt. Jeg tænker, vi skal ind og lege lidt med det her. Og så har jeg taget et A5 karton med. Så det vi gør, det er, at vi skal have startet med at lave vores basekort. Sådan der. Og det er som sagt et A5. Den er lidt dum en gang med den her. Jeg har lavet mig selv en lille en her. Så den lægger jeg lige ud til siden. Den første flap her, den skal være 1/16. Og for at være 100% sikker, så lægger jeg den lige op til her og måler. Og det er sådan rigtigt. Så der falser vi. Sådan der. Så vender jeg den om og gør det samme. 2/16. Og 1/16 er den allerførste, der er. Jeg har jo både små, lidt større og lidt større igen. Sådan der. Gør. Og så kan vi bukke dem her. Sådan der. Så har vi kortet her. Det er godt nok blevet skævt det her. Må jeg prøve lige at tage et nyt her? Rækker. Det forstår jeg da ikke. 2/16. Den er helt op til. Sådan der. 2/16, og den er helt op til kanten. Det kan være, at jeg ikke fik den ordentligt med sidst, eller før. Ej, nu er den der. Se, nu er den der. Super. Godt. Når vi så har lavet det her. Prøv lige vores falseben her. Bare lige for at lægge siderne ordentligt ned her. Sådan der. Så skal vi så ind og have lavet nogle, der kan overlappe her, sådan så det går ind over her, og en, der går ind over her. Og der tænker jeg så, at vi skal bruge den grønne som baggrund der. Og som sagt, det her er fra Hintze Hoppeverden, og det er fra den her serie her, Florange. Den her, den er i 12x12. Og man kan også få dem i 15x15 cm, og jeg mener også, at det er 6x6. Jeg kan ikke helt huske det nu. Og det er sådan noget linen-agtigt, og på den anden side er det helt glat. Jeg tænker, i dagens anledning, der vil jeg godt bruge den glatte side her. Og den skal hedde 3,5 inch. Gange 2. Ved du hvad, så tager vi den på 2 her. Vi tager den på 2. 1/4. Så det er den deroppe. Sådan der. Og der skærer vi. Sådan der. Det er lidt den væk. Og så skal vi have den i 3,5 lang. Sådan der. Og vi tager en til. Så vi både har en oppe og nede. Sådan der. Og så har jeg den her, som jeg har tænkt mig at lave om til et lille træk. Det er altid godt med en rest. Sådan der. Så skal vi bruge noget pyntepapir og noget hvidt karton.
Ja, der tænker jeg, at vi skal ind og have fat i noget, hvor der sådan kun er lidt blomst på, og ikke for meget af tekst, tænker jeg måske. Så hvis vi lige starter med at skære ned her. Hov, jeg har lavet en fejl her. Jeg sidder og kigger på den lille af størrelserne. Det skal være 2,5. Lad os lige prøve at se, om vi ikke godt kan få det til at hænge sammen alligevel. Så må vi jo bare lave den anden lidt mindre. Ej, den skal altså lige være en tand større. Så fjerner vi den her. Gud, for jeg er god til det her. Hva? Vi prøver lige en gang til. Så vi tager den her på den anden led her, den her gang. Den skal hedde 3/4. 1, 2, 3. Og så der 3. Sådan der. Sådan ned. Og lægger vi det andet væk. Men det gør ikke så meget, at jeg laver fejl, fordi jeg laver dem bare om til tags. Eller også hvis der jeg skal have lavet nogle blade eller et eller andet. Og den her skal så være 2,5. Sådan der. Og sådan der. Og en lidt større. Det kan vi bruge til baggrund. Nu er et eller andet på her. Lad os se, om vi godt kan få det til at se godt ud alligevel. Så kommer det til at sidde sådan her ind over hinanden. Så skal vi lige have et hvidt stykke karton heroppe. Og så tager vi bare den, der er. Der er her allerede, jo. Den skal hedde 2¼. 2¼. Det kan den ikke. Jeg skal lige det her i. Ikke med dig. Det kan også blive til et tag. Vi elsker et tag, ja. 2¼. 2¼. Den er der. Sådan der. Og så skal den hedde 3,5. Sådan der. Den skal vi have på her. Det vil sige, at vi kan se den der. Ved du hvad? Så vender vi den bare om, så det er det der linning, der kommer frem. Det gør jeg ikke spørg. Så skal vi pytte den der. Den er der. Vi skal have så pyntekartonet. Og der skal vi have gjort det, at vi skal have den. Og den her led her. Og det skal jo så være den lange led, så det vil sige, at det her skal være den korte led, så den skal hedde 2,5. Og for at nu være helt 100% sikker, så kigger jeg lige på min lede her. Så vil den med herind her. Sådan der. Men prøv at se, der vender teksten den vej, så vi skal over have fat i noget af det her, der er herovre cirka. Kan man ikke helt. Så skal vi jo nok gå ind og tage den her vej her. Ja. Så det bliver så 3,5 i stedet for. Vi går ind og siger 3,5. Fordi det er jo også det, man lige skal tage højde for, når det er, at man har pyntepapir, og man skal bruge pyntepapiret. Så er det meget, meget vigtigt, at man får det lagt. Det er rigtigt. Sådan der. Og vi skal have noget der. Og så lægger vi bare herover. Og så vender vi den om. Og jeg tror faktisk godt, at jeg vil have. Skal vi lige vende den om igen her. Kan vi se her. Der er noget herfra omkring her. Eller skal vi tage den heroppe. Vi tager den op for oven. Så den skal så være 2¼. Vi prøver at se, hvordan det ser ud. Så det ikke godt ud, så tager vi bare et andet stykke. Ingen problemer der. Sådan der. Vi lægger lige skæren væk. Sådan der. Og bare så løje, så har vi det her. Så har vi det der. Og den der. Det er jo rigtig fint.
Men så skal vi bruge en lille tekst. Jeg havde den der tekst, men den går nok lige lidt for stor. Lad os se, hvad jeg har liggende hernede. Ellers ved I hvad, vi tager bare en blomst, som matcher i farven her. Og med den grønne her, vil den ikke være meget pæn til? Jo. Men jeg vil også gerne have en lille tekst på. Jeg kigger lige hurtigt herover. Og ser, om jeg kan finde en sød lille tekst. Jeg har den her. Jeg kan få den fri. Min store en her, hvor jeg har en masse tekster nede i. En kærlig hilsen. Den er jeg så glad for, den tekst der. Så det vi gør, det er, at vi tager lige her. Der er kommet lidt hårbrug, kan jeg mærke. Det var ikke så godt. Sådan der. Så har vi en lille blok her. Og lægger den sådan, så den passer til, til en linje her. Det hele der er meget beskidt, kan jeg se. Men det gør ikke så meget. Det gør jo ikke papiret beskidt. Jeg tror, den er der. Men for lige at være 100% sikker, så stempler jeg lige over på her. Og nu synes jeg jo, det skal være lidt af grønne farve der. Så lad os se, om den der Pearl Paint, om vi kan bruge den. Og det er Archivals. Lad os se, hvordan det ser ud. Man kan jo altid finde en anden farve, hvis det er. Ikke i gang. Det må jeg undskylde. Den tager vi ikke, den her. Vi lægger den her væk. Og så tror jeg lige, vi tager imod, så vi har tænkt der. Jeg tror bare, vi tager en vintage photo. Fordi den er lysebrun. Og det er nogle af blomsterne her også. Så det prøver vi. Det er måske en malerende sten. Lad os prøve. Man kan jo kun prøve, altså. Og igen tager de papiret her. Bare lige for at være 100% sikker. Altså, det er meget, meget pænere det her. Så tager vi den her ned og ligger her. Jeg ved ikke, om vi kan se det. Jeg tager lidt højere op her. Bare lige for en sikker skyld. Sådan der. Putter godt med spærte på her. Og så sætter vi lige midt i her. Jeg undskylder for, at jeg lige er inde i feltet her. Sådan der. Trykker godt ned. Lige lad den få lov til at trække alt det der sværte der. Og den her, det er den, der hedder Distress Oxide Valance Stain. Sådan der. Løfter vi op her. Ta-ta! Se, hvor fint det er. Og så kunne vi måske sætte en af de små grønne her. Eller lad os lige se. Jeg har fået alle de her blomster her fra... Jeg tror, vi tager nogle af dem der. Fra den der månedspakke der. Så jeg har fået en lille samling, og så har hængt dem her op på en krog, så de er lige til at tage fat i. Så lægger vi alt det her væk her. Sådan der. Så skal vi lige have sat det fast en gang. Og der har jeg tænkt mig at bruge noget dobbeltklippende tape. Man kan godt bare bruge almindelig lim, men i det her tilfælde vil jeg gerne have, at det skal være dobbeltklippende tape. Så det første vi gør, det er, at vi tager de grønne her.
og lægger på. Nu skal vi selvfølgelig lige have den her side opad, hvor der den er, hvad hedder det? Ja, linning på. Og så vil jeg se her. Så får vi lidt dækker ned, så det passer til der. Der cirka. Ja, så der er lige den der ligge. Og så skal vi huske på, at vi skal ikke tage den helt op til halvdelen. Vi tager den lige under halvdelen her. Så kan vi finde den der. Men vi gør det først, at vi lægger den her. Og husk, den er lige til at flå af her. Du behøver ikke at have en saks. Og så river du den bare af her, sådan her. Du behøver ikke at have en negle for at kunne gøre det. Overhovedet ikke. Og så tager vi lige under halvdelen her. Hov. Der. Det passer nok meget. Og en til her. Sådan der. Og den skal vi så have herover på den her side her. Så vi lader lige den der være løst. Fjerner vi lige dem her. Sådan her. Lægger vi lige den her på igen. Det passer meget godt her, tror jeg. Ser den her, den ser sådan der. Lidt op. Jeg tror, den kommer til at se meget godt der. Og så trykker jeg bare ned her. Og så ser den lige til at løfte op her. Så skal vi bare have den anden på. Der gør vi det selvfølgelig over i modsat side. Åh nej. Vi skal ikke have... Der var jeg lige ved at dumme der. Sådan der. Og her. Sådan der. Så kan vi lægge den væk igen. Nå, når vi skal bruge den igen, jo. Vi kan også have de små på. Sådan der. Og den sætter vi selvfølgelig herover. Skal vi have nogenlunde samme afstand som der og hernede for neden. For ellers så kommer det til at se dumt ud. Og det gider vi ikke at have det. Og så bliver det cirka samme afstand som det også er her. Det passer vist meget godt der, tror jeg. Det gør det i hvert fald nu. Sådan der. Og så kan vi åbne vores korsen her. Det smager smart. Så tager vi den her. Binder den lige om selvfølgelig. Og det var ellers også meget fint der, hva? Men den vender jo så bare den forkerte vej. Sådan der. Og der tager vi selvfølgelig ud over det hele her på den her. På grund af, at der skal jo have dækket hele det nederste stykke her. Nu skal jeg finde ud af, hvad der vender op og ned her. Om det er sådan her, den vender, eller... Det gør det lige kig her. Hvordan vender den her? Ja, det hjælper så ikke ret meget. Sådan der. Den skal jeg vende den vej. Og det tager vi ned der. Men ellers gør det ikke så meget. Man kan jo bare proppe nogle blomster på der, hvor der er noget tekst, hvis det er det. Det skal vi gerne have til at være lige over det hele. Jeg tror, det passer meget godt der. Jeg har bare set, at jeg er blevet lidt bedre til at, at sætte dem sådan nogenlunde lige. Det er sådan noget, noget med mig her. Ej, det er faktisk blevet rimelig bedre, vil jeg sige. Jeg har også øvet mig en del efterhånden, jo. Gør den her ind igen her.
vi sætte den væk. Jeg tror, der er en eller anden ølvogn, der holder lige ude foran her. Og skal læse af over til pizzeriet. Hvad pizzeriet lige herovre på tårn. Der er ikke mere end, hvad, 3 minutter at gå derover. Men lastbilerne holder altså lige herude foran vores indgang her. Det er lidt irriterende, men sådan er det. Så sætter vi også lige den her op. Det passer meget godt der. Sådan der. Og så tror jeg, vi tager nogle af de her beigefarvede blomster her. Dem der. Man kan vælge at fjerne dem derinde i midten, og så selv proppe prop nogle dimser op på, hvis man har lyst til det. Nogle dimser, nogle dutter. Måske bare sådan der, eller måske i hver side, eller bare sådan. Jeg tror, det skal være sådan der. Vi sætter dem sådan der. Det er jeg bestemt for. Og der tager jeg så noget bogbinderlim, fordi det er papir. Og det er det papir, og papir mod papir, der er bogbinderlimen altså rigtig, rigtig god. Det er min mening i hvert fald. Vi sætter den der. Og så sætter vi den her hernede. Man kunne jo også vælge at tage en tekst, der hedder tillykke med fødselsdagen, eller tillykke, eller hvad man nu ellers har lyst til. Sådan der. Og så har vi et stykke kort på 22 minutter, selvom at jeg har lavet lidt ged i det til at starte med. Og så kan man så selvfølgelig proppe et skrivefelt ind i, og måske proppe den sidste blomst ind under. Eller lave en lille tekst også. Det er helt op til en selv. Så sådan er det. Rigtig god fornøjelse, og vi ses. Hej hej.